Har du tænkt over, hvordan din kommune bruger dine skattekroner? Lad os se på de to venner her. Den ene vælger at bruge pengene fornuftigt, og han får mere ud af dem. Den anden, tja, han er i hvert fald festlig, når først han fyrer pengene af. Man kender godt de to typer her, ikke? Sådan er det også lidt med det offentlige. I nogle kommuner er man bedre til at få en masse ud af skattekronerne, end man er i andre. Tænk over det, når du sætter dit kryds.